Jeg vil nu prøve at forklare, hvad det vil sige at have et hyperaktivt segment. Et hyperaktivt segment, det er, når hjernen overaktiverer et segment, og dermed skaber en dysfunktion. Det kan der være flere årsager til. Her har jeg prøvet at lave en tegning omkring et tværsnit af rygmarven i et pågældende segment. Vi ser her, at her har vi rygmarven, det der ligner sådan et stort H, og bagerst har vi det, der hedder baghornet. Vi har sidehornet, og vi har forhornet. Forhornet er de efferente fiber. Efferente fiber betyder, at det er fiber, der løber fra vores centrale nervesystem og ud. De tæller ca. 10% af de fiber, der er i segmentet. Så det vil sige, at vi har ikke så mange fiber, der gør noget, altså nervetråde, der gør noget. Vi har flere fiber eller nervetråde, som egentlig modtager signaler og skal læse dem. Og dem, der skal modtage signaler og læse, det er de afferente fiber. De afferente fiber kommer altså fra vores krop og skal bevæge sig ind imod rygmarven. De stopper her, hvor det laver nogle kerner, og det er derfor, man har sådan en ganglion lige inden selve vores rygmarv. Men de løber altså ind til vores baghorn. Og derinde, der har vi altså i det her område ca. 90% af vores fiber. Så vi har altså langt flere nervetråde, der kan modtage beskeder, end nervetråde, der kan sende beskeder. Det sidste er sidehornene, og sidehornene, det er det sympatiske nervesystem, som ligger fra C8-nerve til L2-nerve og styrer vores organer sympatisk. Når de her to grene, forhornene, det løber ud i det, man kalder for en radix ventrale, altså et forrod, kan man kalde det, der løber ud, og det, der løber tilbage, det løber ind i det, der hedder radix dorsale, en rod, der løber ind til baghornet. De samler sig, og lige der, hvor de samler sig, der deler de sig i 3 grene. De 3 grene hedder så ikke radix, de hedder ramus. Og vi har en ramus meningeus, som er en gren, der egentlig lige så snart den har forladt rygmarven, vender tilbage til rygmarven igen, og innerverer hele den ene side af vores rygmarv eller vores segment. Det vil sige, at den innerverer både duramater og indvendigt i selve canalis vertebralis. Vi har også en ramus anterius, og ramus anterius er den gren, som løber ud og for eksempel med til at danne plexus, og det kan være plexus ud i armen, eller plexus ned i benet, eller i sakraldelen osv., af forskellige ramier, eller forskellige grene for forskellige segmenter. Den sidste gren, vi har, er den, der hedder ramus posterius. Og ramus posterius styrer i og for sig alt, hvad der ligger imellem en processus transversus og en processus spinosus. Altså alt, hvad der ligger derimellem, det styres af vores baghorn. Eksempler på det kan være muskler, ligamenter, kapsler, hud og blodkar. Men det kan også være sådan noget som lymfekirtler eller lymfekar, svedkirtler, hårsække og sener osv. Så alt, hvad der ligger af struktur imellem spinosien og transversien på den ene side, har den ene ramus. Der er selvfølgelig også en på den anden side, der styres af den også. Det sidste, man kan se, det er, at der er det, der hedder en grænsestreng. Og grænsestrengene igen er noget, som kobler sig til enten vores organer eller vores store blodkar inde i kroppen. Og det gør de ved, at alle grænsestrengene får igen fra den 8. nerve, altså C8-nerve, og ned til L2-nerven, der hænger grænsestrengene i og for sig fast i hinanden fra det sympatiske system. Så det her fra vores organer, de egentlig får besked til og fra. Hvis der er et problem et eller andet sted, det kan være et problem fra ned fra vores arm, for eksempel, eller vores ben, så vil den altså sende besked ind her. Hvis der vil være et problem for vores organer, vil det beskeden blive sendt ind. Eller hvis der er et besked eller et problem om fra ryggen, vil de blive sendt ind til vores baghorn.
Så når kroppen får besked, uanset om det er fra ramus, altså ramus posterius, grænsestrengen eller ramus anterius, sender den ind til baghornet, og herfra kan kroppen kun registrere, eller hjernen kun registrere vægtsignalet. Hvis det for eksempel er fra TH7, jamen så ved den egentlig ikke, hvad det er på TH7, der er noget galt med. Den ved kun, det er TH7, der er noget galt med. Hvis hjernen modtager et signal fra en af dem her, der er noget galt, vil den altid lave en overaktivitet. Altså den vil lave mere aktivitet. Det vil den gøre i de efferente tråde, altså ud her. Men det betyder så, at den vil så overaktivere alt. Den vil altså overaktivere ud til ramus anterius, ud imod plekset, ud imod benene. Den vil overaktivere op til grænsestrengen, og dermed ud til organerne. Eller den vil overaktivere om til ryggen, og dermed så vil musklerne blive mere aktive, altså hypertoniserede, ligamenter, kapsler osv. vil lukke ind.